Så er det sgu blevet challenge-tid, og denne gang har jeg fået Nufi med, fordi det var en challenge, han faktisk også gerne ville. Vi snakkede om for noget, faktisk næsten allerede på dag 1, da det kom ud det her. Jeg har set Jesper lavede den i mellemtiden, men det er den der med, at man kun må få loot ind fra de der vaults. Vi har så lige ændret lidt på den, og sige, at vi må også godt få loot oven fra selve, hvad hedder den, UFO'en. Men man kan lande på dem, inden spillet går i gang. Der ligger et par våben, det er ikke meget, men der ligger lidt. Det må vi også godt have, og det gjorde det ikke nemmere, fordi vi strugglede meget. Ja, vi strugglede ikke så meget. Vi var bare meget uheldige med zoner tit, og ja, det kan jeg også se, at det var ikke lige optimalt. Men det lykkedes til sidst. Så gjorde det? Nej, det gjorde det. Spoiler lidt. Inden folk bliver sure, det ved jeg ikke, om folk bliver sure, men i det sidste game, der gør vi noget, som nogen vil sige, det er snyd. Andre vil ikke sige, det er snyd. Har det gjort en stor forskel? Det ved jeg ikke, om det havde. Men I får se, hvad det er. Ja. Yeah. Så skal vi lige afgøre. Det er op til dig. Må man bruge våben, inden man kommer derop? Så man ikke bare skal sidde og vente. Og så smider man alle sine våben, inden man bliver taget op. Man må bruge de våben, der man finder ovenpå den også. Ah, det kan vi godt sige, ja. Jeg forsøger måske lige få et våben at kæmpe med. Ja. Yeah. Men det kan vi godt sige. Legendary test. Ni. Jeg har fået en sniper. Hey, der er også en, der bruger sådan 999 mod mig. Altså, jeg har 2 SMG'er. Det er det der 999'er. Nå, jeg tror du den der... nej, det er bare fordi, jeg er så langt væk, at det er 999'er. Den der ligger våben her. Der er en 999'er der! Jeg kan ikke finde ud af at ramme SMG'er. Det har jeg aldrig været god til. Jeg er bare low, men... Han har ramt 9 igen! Hey, den ved jeg ikke, om han har fået den deroppe, men... Det er min sniper, det her. Men bliver vi taget heroppe? Nej, vi skal ned. Det gør vi jo ikke. Vi skal ned. Hvorfor er du en UFO? Det er fordi jeg tænkte, de bliver taget UFO'er. Du er ikke bare en ko, du er en UFO. Det er rigtigt. Meget en mælkeko. Jeg er oppe i luften. Jakker. Jeg har ikke gjort noget. Jeg har heller ikke gjort så fanden. Jeg har fået en af dem der, men det er så mere helden først der. Men der er bare ikke særlig meget forstand i det. Ja, jeg fik en. Ja, let's go. Og what? Toxic. Det kombinerer. Jeg tager altså lige nogle big shields med. Det kan man så godt. Så. Jeg fik ikke lige en skar dog. Det er jo lidt. Jeg har en skar. Nej, jeg smed den! Nej, fuck off! Fuck off, spil! Jeg havde et slot med, hvad hedder det, med store skjold. Ja. Men så var der så 4 store skjold. Så den smed bare min skar automatisk, fordi det var den, jeg var på. Og så eliminerer vi også de vores targets. Hold kæft, vi gør det godt. Godt elimineret også. Ja. Vi skal mod næste zone, tænker jeg. Min pickaxe har ændret sig. What the heck? Ved du hvad, jeg smider min AK-pocket. Så jeg er get in this gamer, men det skal man også være, hvis man er healer. Det er rigtigt. No! Okay, der skete ikke noget med mig. Jeg kørte ind i sådan en, hvad hedder det, benzintank. Det er altså noget af et game, du har haft hver dag. Vi har ikke engang mødt så mange. Vi har ikke mødt nogen, og jeg ved, jeg døde 20 gange. Jeg står lige og mediterer. Wait, han healer mig! What? Jeg har fuld liv, jo. Hvem healer dig? Kom her. Ommi, vi står og mediterer sammen. Hvorfor healede han dig? Gør han bare det? Ja, hvis man står og mediterer med ham, så kaster han en shockblast nogle gange. For så er det så lige om lidt. Se. Nej, det gør han ikke. Jo, der. Det kan noget. Tag hernede fra. Nå, nej. Nå, jeg samlede bare lige op for at smadre den der. Oh, okay. Det må jeg... Vent! Nufi, du smadrer min bil. Men jeg har også samlet den her op. Jamen Nufi, du er fandme dårlig til challenges. Hej, her er stupid. Jeg må gerne. Det er lige prøve game. Okay. Ja, du har også haft en hård kamp i det game her, så det er okay. Wait, sidder de her hjul ikke anderledes, så de plejer? Jo, de sidder sådan... Altså, det ligner, de sidder ordentligt på den. Ja. Yeah. Og nu går den ikke mere. Ah, okay. Det er godt. Der har været fight. Det tror jeg ikke. Jeg tror bare, de er bygget. Hvordan? Nej. Ja. Jeg tror bare, det er sådan... kunst. Og nu smadrede du lige for dem. Ja, yeah, sådan er det. Så er det sådan lidt mere abstrakt. Jamen, det var meget abstrakt i forvejen. Hvor er der people? Der er folk, der... De laver mere kunst derovre. Der skal vi over. Altså, det er som sagt... Det er som om, at du... Altså, du har et rigtig godt game, Nufi. Jeg ved ikke lige... Hvordan det er, man bliver så god som dig der, men du har det godt. Ved du hvad, det går lige sådan... Ja, det var jo... Det var Jelly, der dræbte mig. Åh, laser much. Okay. Wait, that fuck. Wait, hvordan fanden fik han... Wait, det er hans væg. Okay, jeg ved ikke, hvordan han fik den væg til. Sådan en der til at starte med. Ja, og nu har du en SMG, som du ikke... Ja, men så må jeg jo gerne tage den der. Det er min jo. Okay, det er prøverunde. Du må godt lige bryde reglerne lidt. Det går nok, jeg også stod. Men den der fik jeg derinde. Jeg fik en assault rifle. Jeg smed den. Det er selvfølgelig rigtigt. Okay, så den går så. Hvad så med den der SMG, du bruger? Hvad for en? Den jeg dræbte en med før, men den er sket ikke. Nej, han er. Jo. Han er over mig. Den lige under dig nu. Lige under dig nu. Nej. Åh, det er han da! Jo, han er så! Nej! Oh. Kom igen. Jeg er nok død af kønne. Åh nej. Det er måske. Jeg tror måske han... Åh, det er måske kønne. Kønne, det er kønne. Men kønne, jeg svører. Det er også. Han har... Amen, okay. Amen. Ja, altså nu synes jeg ikke, det er min skyld, den der. Det synes jeg ikke. Jeg svører ikke min. Hvad lavede du overhovedet? Prøv at et våben! Nå, jeg fik et våben, og så døde jeg. Åh, okay. Nede på gulvet, det var ikke det, jeg ville. Oh. Nej, jeg landte lige ved siden af dem der! Nej! Jeg landte lige ved siden af dem, og så i stedet for at skyde ham der rest, så begyndte jeg at drikke mini. Jeg troede, jeg havde en shotgun der. No! Jeg får en... Jeg skal få de kort. Fuck. Så går dit kort så på pause eller sådan noget? Nope. Så du skal have nogle gode våben med? Men det når du ikke engang. Nej, det er lige match. Han kaster ham væk. Jeg så lige nogle bandits. Jeg fik ham! Jeg førstede ham. Nu i strømmen også. Nå ja, nu skal vi huske det der, men ikke... Jeg har smidt min våben. I have to remember, I can... jeg nåede færdigt på nok en og først ham. Men så var jeg i strømmen. No. Og så nåede jeg ikke komme med. Den kan man lave. Wait, sikkert. Wait, what? Hvorfor? Han missede. Nå, ja. Nej! Jeg var lige ved at få den sidste. Den får du nu. Med mindre jeg skyder dig væk. Wow. Jeg hørte den. Der er ikke en tid, der tæller ned med mig. Nej, men jeg tror stadig, at den registrerer som... Det gør den! Ja. Nej! Nåede du ikke få en tag, eller hvad? Jo, nej, men jeg nåede på en bombe. Okay. Hvordan er de der? Hvordan er de lavet træ? Det forstår jeg ikke. Det er det indeni, der tæller, og den er lavet 3 indeni. Så. Det er det, at det er det, man ikke kan se. Det er det, man skal kunne se. Der er nogen derovre. Du kan få skar her. Hvad har du der? Jeg har en railgun, men det er fint nok. Jeg kan godt lide den her railgun, den er ikke så dum. Jeg ved ikke, hvordan jeg er i live. Jeg lige var en held. Ja, jeg glemte, at jeg kan skar. Oh shit, der er third party! Fuck. No! Nej, jeg havde glemt, ej, det var mig bad. Jeg havde glemt, jeg havde givet dig min skar. Så jeg stod bare og trykkede lidt, men jeg skulle skyde min skar, og så havde jeg den der railgun, og den skulle jeg charge. Ej, det var mig bad. Det kunne jeg... Ja, det var faktisk dumt. Kan det egentlig godt være... Kan det egentlig godt være lilla område samtidig med, der er en UFO der? Det tror jeg godt, for der kan jo godt være... lille område i Belieber, og der er jo en UFO i Belieber hver gang. Er der en UFO i Belieber hver gang? Ja. Hvorfor det? Er det et tegn? Det kan godt være. Den her der var, og så de 2 andre, det er random. 777! Nå, okay. Død. Yep. Der er en anden, der svæver. Han er meget low. Han er FK, eller hvad? Oh my god. Det her, det er nok... Vores dårligste runde så far, tror jeg. Nej. Det er også fint med grønne våben, kan man sige. Det er også godt nogle gange. Jeg får en mere. Okay. Det skal jeg, nej, det når jeg ikke. Altså, det er en by i Rusland. Jeg fik en fucking pistol. Jeg fik en tag. Den tager jeg med. Jeg vil gerne have en shotgun. Det er ikke en shotgun. Man kan ikke, jeg skulle lige teste, om man kunne skyde folk. Det er en shotgun! Man kan ikke skyde folk, bare lige... Ja. Var der en anden høj? Ja, han spawner ved siden af. Så jeg brugte lidt tid på, at man kunne skyde ham. Det kunne jeg ikke. Han er ramt. 68. Oh, get fucked. What the fuck? Han kører bare for sin mate, jo. Åh, det kan godt komme ud. Ah, det er også nederen, det der her. Jamen, det er det. Der er to af dem, mand. Der blev jeg da sat med vores YD, eller? Ja, det gjorde du. To af dem, mand. Velkommen til landen, du. Det er ikke optimalt i hvert fald. Ej, den tager lidt tid om at... det må jeg ikke. Den tager lidt tid om at smadre væk, den der. Jeg tror... huske, hvad jeg havde. Noget siger mig, at... Fuck. Okay, hvad havde du? Du havde en grøntag. Fucking hell. Der var ellers meget god damage på den. Det var der. Slå på alt. Hey, slå på dig og mig. Nej, wait. Annie, gå til boksetræning. Annie. Og en pin. Hvis jeg tagger en pin, så er jeg jo bare... Og så giv mig lige nogle chili, og så flyver jeg. Det er rigtigt. Ud over kanten. Jeg skal lige se det. Please åbne døren. Nu når du vender den der, så må du gerne have en guldtag med. Ja. Uff! Var den taggen? Nej, måske havde den første det. Hvad? Det var ikke så på. Jeg kom til at samle en Firefly op, men den måtte vi gerne bruge jo. Ja. No, what?! Det var et jump. Og jeg var i vandet? Der kommer en forbi der lige om lidt. Frem med bomben i rumpen. Eller bare pistolen. Skal du læge dig? Ja, jeg skal ofte det her. Mit træ. Nej, dog. Næh. Fuck. Ja, godt. Jeg kan godt se, der havde taggen været bedre. Ah, du var noget screamy noget til sidst. Holy shit. Jeg prøver bare lidt alligevel, men ellers så kommer du med. Jeg ved ikke, om du får med liv af det, hvis jeg ikke gør det. Jeg er ikke i en area. Vi blev skammet! Nej! Lorten. Men der var ikke nogen, der kom med. Jeg vil gå selv, mor. Nej, vi kan prøve at vende med de våben, vi har. Det sagde du, der var i hop. Kraftedeme ikke se ham der, mand. Hvorfor kan jeg ikke ramme ham her? Jamen, jeg havde på samme måde. Holy shit. Fuck! Ham havde jeg ikke set. First landing! Jeg er den første til at ramme... Nej! Nej! Det var ikke overdrevet. Og det er de to, der står i FK. Ah! De står der hver gang. Ja, det er dem der Ghost og Shadow. Nogle, der er sådan nogle NPC'er i... Men du kan skyde dem ud? Ja, det har jeg skjort. Jeg fik et skjort. For jeg skal kraftedeme ikke være det her. Ja. Og i dag ikke så meget tid. Åh, shit. Nej, vi har lidt. Okay. Jeg sidder fast i en mast. Jeg kunne have fået guld, hvis jeg ikke sidder fast i en mast. Det er ærgerligt. Jeg skyder dig. Den der mast, den er fucking irriterende. Og så kommer der bare ind og tager den der, og lige sådan der. Nå, lille, det er fint. Godt, han garder den. Tak med. Ja, det er det bliver til. Jeg har dobbelt shotgun. Og han bare... Wait, what? Vent. Ah, der, okay. Og det var... Okay, så der er soloen, der launcher. Så han er vel ligeglad med sin mage. 20 på ham. Jeg har ikke rigtig lige noget, jeg kan gøre noget. Jeg kan ikke gøre noget med her. Den crackede en der. Eller var det ikke? Jeg ved ikke, om det var crack. Jeg ramte ham rigtig mange gange 8. Hvor fuck er det en kilde? Jamen jeg ved det heller ikke. Det er nogle gange, de var fucking høje, mand. Men altså, det virker som om, den var lige nede i jorden der. Ja. Ja, jeg kan høre den. Den er hele tiden lige øget på mig. Hvor fanden er den henne? Hammer lige. Wait, what? 1 HP! Det er nok. Var der medkit stadigvæk? Skynd dig for medkit. Jep. Jeg skal måske sætte mig lidt længere bagud. Ja, tak. It's the ones you are winning, yes. Den der scanner der, den jeg havde ret meget på. skyder den ikke. Hvad fanden? Åh, fuck. Om på den anden side, om den anden. Nice. God stil, god stil. Crouch, crouch, god stil, god stil. Nej! Hvorfor det altid, så kommer en der? Nej, så rammer han det sidste skud. Kønne, nu ikke noget med bare kolde over. Ja, jeg gør også. Han har fundet A her. Wait, jeg får... Åh, wait. Det var fandme heldigt. Hvad er det? Det der sker, det er, at... jeg tænkte... Jamen, jeg fik ikke glide-effekten. Og så ser jeg bare sådan her rundt under en busk. Okay, din ramte en minut før min. Jamen, jeg er bare lidt hurtigere end dig. Nå. Tag du noget tid, Kønne? Det gør jeg. Jeg kan bare ikke lige se så mange. En der. Jeg tager også noget tid, Kønne. Okay, godt. Nu går jeg 100% efter at få en med over. Ja. Der ligger en herovre. Nej! Den konter! Jamen, kaptajn kont! Nej, Kønne! Jeg fik en. Nice, Kønne! Okay, vi har Lela. Det er fint. Det er fint. Det er acceptabelt. Prøv at få jeg bare AK's, eller hvad kan jeg bruge det til? 3 AK's. Jeg har lortet virkelig... Altså, jeg er blevet skammet på det groveste her nu. Du må nu lige shotgun, please. Jeg ligger ved en der. Jeg er også blevet skammet. Nej! Jeg fik en shotgun. Nej! Min ære! Min ære! No! Jeg har en grøn pump og en lille pump. No! Og en pistol, men jeg har en grøn ære på mig. Ja, vi kan bytte en... Du kan få en AK, og så kan jeg få den grønne pump. Ah, jeg skulle lige skudt efter ham. Jeg skulle skudt efter ham, da han drak skjold, men der turde jeg ikke at trykke på aftrækkerne, så da han begynder at gå, så tænker jeg, nu er det ikke noget, 200 IQ. Han... 50, 51. Han nok, han valgte at hoppe ud, i stedet for bare at følge den ned. Det er dumt. Det er faktisk meget dumt. Jeg smager det der. Nice. Jeg kalder ham Mr. Coleslaw. For jeg slår på kålet. Mm. Det er også bedre sådan. Afledningsmanøvre, Kønne! Hænger du på klokken, eller hvad? Nå, okay. What? Det er sgu smart. Kæft, det er smart, det der. Vi er ikke helt inde her, bare lige. Jeg kan bare godt lige bruge mats. Okay. Og skjold. Ej, det var ikke mit fineste øjeblik, men jeg synes, jeg var langt væk fra den. Ikke inden, tror jeg. Jo, tror jeg. Du skal selvfølgelig gå så meget rundt, for så kan de jo høre dig. Synes du, det er fedt nu, eller? Okay. Skal vi lige komme derop? Jamen, jeg kommer an på lige ved at se, hvad næste zone siger om 6 sekunder, tænker jeg. Den er her. 100. Det var spiller Mads. Han er faktisk af, at vi lige skulle vente bare lige 5 sekunder. Ja, men der er afledningsmanøvre heroppe, så det er bedre. Jeg er meget sneaky lige nu. Cracket en. Oh. Nice. Så der er det jo der, du siger, det er mit kill, det der. Cracket! Nice. Død! Kønne på, jeg elsker jo flanken. Du er en stor flanke. Har du nogen storskjort? Ja. Jeg blev lige headshotet igennem på siden, mens de andre, de stod og spangede på mig også. Kan du prøve? Yep. Nej, det kan du ikke. Det er jo helt, det er kun en væg. Der var mit store skjold der. Det er rigtigt. Den har du. Hvor er det stærkt, Kønne. Det er smukt gjort af dig, synes jeg. Kønne. Kortet. Ned reboot. Bum. Byg den væk, inden du rebooter. Bare lige. Der er ingen match, jo. Og så overlev. Mottoet er overlev, Kønne. Overlev. Jeg ved ikke, om jeg kommer med her. Jeg har ikke fået den der. Jeg kommer ikke med! Nej, nej! Men det er fint nok. Jo, jeg må... Nej! Oh my... Så bare... Så... Jeg går op. Nej, vi spiller på den. Okay. De kan ikke finde noget at ramme med den over. Det er jo lidt lækkert. Jeg fik lilla. Nice. Det tager vi med. Jeg har nok brug for et reboot her. Fuck. Jeg blev pickaxe. Der er også. Der er noget. Kan du nå det, så trade-presser vi der, eller hvad? Så det er jo dejligt meget ikke skuffet, det her. Det er faktisk overhovedet ikke skuffet. Det er præcis, som det skal være. Det var faktisk et kæmpe skam, at du ikke kom med. Ja, det forstår jeg heller ikke noget af. Men jeg tror måske, det var fordi, at da den begyndte sådan at tage dig med, der havde jeg stadig lidt den der, hvad hedder det, Grace-effekt. Ja, det er... Ja, tog man mig. Ja, jeg prøver mig. Ja, det... Yep. De shaker, de shaker. Gør de det? Jo, de er en sløbkant. Det var dem, der fejlede. Ej, efter den kamp, hvorfor kommer der så lidt hold der? Nødbandage. Jeg kan ikke se den nødband. Har de taget den? Oh my fucking god. Kommer til at få din deagle. Jeg er oppe på UFO'en, så ja, den er nice. Den er... Og så bliver... What? Det er fedest. Det er så et fedt sted, man kan sidde op med en railgun. Det er jeg stor fan af. Oh, men. Så hvis det bliver snipet først. Ellers så skal du bare kaste mig ud og lade mig dø. Bare lad mig dø til ham der, så får du en shotgun. Fuck, okay. Så løber der en lame. Fuck, det er noget. Det er dem fra før. Jeg prøver at få min tag, den ligger et eller andet sted der. Masser af kål, du kan godt bare blive siddende lidt i stormen. Ja, det er til for sigeren, ikke? Jo, der er medkit også. Ja, lige præcis. Åh, oh, det er din pump! Ja, min pump her. Der er ikke noget... Nope. Så står det dem. Yep. Go. Nice. Hvor døde han den anden? I ligger inde, han prøver at race. Nå, okay. Nice. Jeg går bare lige og... Ja, Mads havde de fandme ingenting af. Langt skal vi. De er så langt. Wait, er UFO'en? Den døde ikke helt vel? Jo, jeg tager den altså med. Bare til at rotere med. What? Hvorfor er det hold det også? Okay. Jeg er tæt ved at småtilte over, altså skal vi så langt og så... Oh my god. Nå, ja. Ja, det er vigtigt, at vi lige får en mere af de der. Jeg er på vej over til dig. Nice, du fik den. Ja, vi er ikke tid nok til det. Nej, men jeg prøver at tage en tid. Åh, nej, jeg når ikke ud til det. Okay. Blå, der har vi ikke prøvet endnu. Nej, det er rigtigt. Blå. Who is calling? Oh, it's your man. Wow. Jeg mener, jeg skulle måske have taget... Wow. Jeg skulle måske have taget shotgun i limbs i stedet, men... ved du hvad, jeg smadrer den. Du skal ikke have lov. Okay, det var fucking meget liv. Jeg overvejede at lave en bøsse, så var en AK, men... Ah. Vent. Det er sgu da godt sagt. Ramas! Vent, må jeg det? Ja, det må du godt. Må jeg det? Ja, selvfølgelig må du det. Den er deroppefra, okay, du bare lader den op, men... Det er bare, når den ikke er en AUG, så føler man ikke særlig god, men... Jeg gør det. Vent... skal jeg så ikke lige have den anden, så kan jeg lave en hurtig SMG her? Eller er jeg egentlig bare glad for den her? Er den ikke også flere skud, den her? Jo. Men vi kan jo opgradere, det må man vel gerne. Det er selvfølgelig rigtigt. Er der en upgrade? Det er der. Ved du hvad? Det må vi godt. Det må vi gerne. Der er en inde i pilen! What? Jeg laver en lille. Så. Kæmpe heks. Jeg overvejer lidt, om jeg bare skal lave en grøn, om det... Nej, ved du hvad? Jeg opgradede det nogle gange mere til blå. Ja. Ej, jeg mønter til mere. Det har jeg jo, men... Jeg laver en lille! Fuck it! Vi skal vinde det lort! Jeg magter ikke mere. Må jeg få den der igen? Den der bolt? Ja. Thank you. Ja, jeg når at poppe et skjold hele tiden, og så når de fucking er... Nej, what?! Hvad er det her for noget? Hvad sker der, mand? Jeg er da aldrig blevet vildt kommet på den. Jeg nagtede den ene. Nagtede? Nagtede. Okay, den fungerer som et skjold, den der Alien Parasite. Åh, det er den der, der er low. Jamen, det er den næste tjener. Åh nej, kønner mit kort expire nu? Hvad laver den? Jeg skulle lige til at sige til dig, at du bliver nødt til at vinde, fordi jeg magter ikke mere. Åh, fucking endelig. Det var svært, end jeg regnede med. Men vi har fandme også haft nogle... Altså, det her spil har ikke... Ej, jamen, altså, det er jo ikke, for, det er jo ikke fordi, at det er sådan... altså, sindssygt svært. Men det er jo bare, at vi har bare været så fucking uheldige. Ja, altså, det er hver eneste gang. Det er fandme tit, hvor zonen har sådan... Så har vi været heroppe, når vi kommer ud, og så zonen er hernede. Ja. Og så bliver vi fucket på vejen, og... Haha. Ej, det var worth lige at bruge 800 kugle, og mig brugte på upgrade med min hoved. Det er dejligt. Ej, det var nok ikke worth it for mig, men... jeg fik en inden. Det var det.